til at unboxe det. Skal vi skære plastikken af, så man kan se, hvad der faktisk er. Det er ren batteri, jeg tror. Den her står bare i video lige på. Så det... Det kan et eller andet. Yes. Der er de alle ALB 4. Nå, hvad så, drenge? Har I fundet krudt? Vi har fundet krudt. Jeg har fundet krudt. Der er en smule krudt her. Vi har fundet lidt meget krudt. Yes. Der er en stor en her. Jesus. Hvor der hen? Yes. Hold da, min bro. Åh, det her er nogle store skulder. Med gutter. Er det den kinesiske mur? Nej, det er 2000. Holy shit. Den her. Det her, det er Karabu. Og det er også i Karabu, det her. Det er 2000. Der er også lige sådan en her. En tur i dag. Men der er 4 batterier her i. Yep. Er de alle sammen ens? Det her, det er én enhed, eller? Én enhed. Det her, det er én enhed. Jesus! Man, det her, det er ét batteri. Kan vi så holde ud af til stammen? Big boy. Shit, man. Big boy. Og jamen, nu har vi vist masser til nytårsaften, hva' guler? Shit! Tag lidt af den. Ja, så kaster vi lige bare ud over her. Lad Kolde tage en også. Der er 6 batterier. Åh, vi har også fået dem her. 21-30. Er de her fucking de samme? Fucking shit, batteritager her. Åh, yes! Fuck, det er vigtigt. Det var vivel, men den her var det ikke? Jo, det er tempo, man. Yes. Det er sjovt. Det er 2 på en gang, 2 på en gang. Mange penge, tror jeg, lige der. Nej, han har jeg sagt en hund. De her ser sgu ikke vildt. Polle, kunne du ikke hjælpe mig med... Nu er det næsten for varmt, fordi man er så ikke sej. Philip, har ikke mistet ham meget efterhånden. Vi har fået noget krudt, sponsoreret af AFAG, og som I kan se, så har vi fået en masse batterier. Vi har sgu ikke lige regnet med, at vi vil få så meget. Vi har fået en hel palle. Den er næsten lige kommet med lastbil, og vi vil rigtig gerne sige mange tak til AFAG, for at de faktisk gad at sponsorere os med alt det her krudt. Det er virkelig fedt, synes vi. Han sagde, at vi bare skulle have det sjovt, så det har vi fandme også tænkt os at gøre. Ja. Vi har lige tænkt os at vise jer krudtet en gang, fordi det plejer vi jo at gøre. Vi har sådan 4 af de her Cobra-batterier her, som I kan se, der har vi fået 4 af det samme af. Og lige hurtigt, så kan man se, at der er 40 skud og 319,5 gram krudt i sådan et sådan bas her. Så har vi også fået det her Aalborg Vinkel batterisæt her, en af hver slags. Der står ALB 100 på dem. Så man kan se, at de har faktisk ikke samme mængde krudt alle sammen. Der er 2 af dem, der har 245 gram. 2 med 195, men de har alle sammen 25 skud, så... Ja, og de er alle 4 forskellige, men de kommer, hvis det er et sortiment. Yes. Så har vi fået sådan 4 af nogle Aalborg 25 skuds batterier her. Så vidt jeg har forstået, så er det nogle batterier, som de discontinued for nogle år siden. Og så har de fundet den gamle opskrift frem, og så er de begyndt at producere dem igen. Fordi de var så populære, og det er rigtig stor succes med dem. De kommer igen. Fed indpakning også. Så har vi 6 af det samme batteri her, sådan et Panther 2130 med 30 mm rør, som er virkelig fedt. Det er nogle store baser. Yes, og der er 428,4 gram krudt i sådan en. Jeg ved ikke, hvorfor vi har fået 6 af dem, men vi klager ikke. Så har vi så sådan nogle her, det har vi aldrig prøvet før, nogle LPB 100 Power Shots batteri. Det er også en very big boy, og vi har 2 af dem. Der er 990 gram krudt i sådan et.
Så, og 99 skud. Ja, det er ikke 100 skud, det er 99. Så vi får sådan en stor japaneser her. Kæmpe bandit. En Fantachi kombinationsbatteri. 120 skud. Det er godt nok en skarp indpakning i hvert fald. Der er tekstur det hele. Der, man kan mærke det. Men der får man noget kvalitet. Yes. Vi skal åbne det bare for lige... Lige en lille sneak peek her, hvad der er inde i dyret. Og der er ikke noget tomrum her. Intet tomrum. Så har vi så også her to af sådan nogle Japan Karafuto batterier. Det er sådan nogle 70 skuds vinklede brokadebomber står der. Og med også nogle multicolor. Så vi spiller den ud her, så jeg mærker med, at det er et kæmpe stort vinkelbatteri. Og yes. Det ligner og føles rimelig meget som om, at det også er 30 mm. Så jeg tror, det er 30 mm, ja, som vi kan se. Det. Så dem glæder vi os rigtig meget til også. Så. Dem har vi fået to af. Bare for flex. Yes. Der er der 982,6 gram krudt i. Og så har vi fået den ene ting her. Da vi unboxede pallen, der var det den sidste kasse, vi sådan åbnede, og vi var bare sådan, åh nej, vi har ikke fået nogen virvelvind, fordi vi var så imponeret af den sidste år. Ja, vi havde nemlig en sidste år, og det er bare et batteri, det går bare hurtigere og hurtigere. Altså, skyder de der, hvor mange er det skud er det? 44 skud, og det går bare hurtigt. Yes. Så det er et virkelig fedt batteri, og så har vi endda fire af dem, så det er virkelig 577,2 gram krudt er der i sådan et. Ja, der er mere endnu. Det er en helt stor gavebåd her. Yes. Så har vi sådan et Aalborg nytårsbatteri her med 200 skud. Det har vi faktisk heller aldrig prøvet før. Der står også her warning, 1,4 kilo krudt. Det er også bare en smule. Yes. Så hvis man lige kigger ned i det, så er det også bare fyldt. Det er også en stor dreng her. Den håber jeg også bliver virkelig fed. Det bliver nok AFAC er bare fedt krudt, ja. Så hos AFAC, der får man, hvad man betaler for, så skud ud til AFAC. Virkelig ja. Nice, at de gider sponsorer også. Virkelig, virkelig fedt. Det kunne vel vi ikke have noget imod at gøre igen. Så her til sidst her har vi sådan nogle meget, meget store vinkelbatterier. Og til først her, der har vi sådan et Nordic 49 skuds festbatteri. Vi har haft noget fra Nordic før. Det var bare meget mindre end det her. Og det har 893,415 gram krudt i. Og der er også 30 mm. Det kan man prøve at se mere. Der er lige store baser. Og de her to er faktisk ens. Vi har bare valgt at vise forsiden og bagsiden her. Det er sådan nogle Black Label batterier. Der er også med 49 skud i. Og også igen 30 mm. Yes. Vi kan se, hvor mange gram er der i sådan en baserboy. Det er en very big boy. Okay, 926,1 gram krudt. Kan jeg lande? Det kan jeg lande. Det kan jeg lande. Shit. Det er bare. Det er faktisk spons fra AFAC, det her. Det har vi sådan lidt gået sneak peeker med her og her og der. Der vil komme en masse videoer med det, så I kan få lov at se det. Og så kan det jo være, at I alle sammen får lyst til at købe det, fordi deres krudt er jo virkelig fedt. Så, så vil jeg bare lige sige, husk at like, kommentere og subscribe. Og skriv også gerne lige, hvad for noget af det her I virkelig har, altså I godt kunne tænke jer at se. Det kan være, der er noget, I vil se mere end andet. Så skriv gerne lige det nede i kommentarfeltet. Så kan det være, at det kommer først. Så det er det, vi har for den her video. Bye!